Her vi så homoseksualitet i den værste form. Også kaldt skateboardere. Her er et meget ungt eksempel, som har noget socialt samvær med andre skateboardere. Kan vi se, at de prøver at konversere og vise hinanden en masse forskellige manøvrer. Der var en, der lige rutsede på nummeren. Der lavede han lige en manøvre på ramperen. Det der, han manøvrer der, det hedder en tic-tac. Umiddelbart vil jeg sige, at han prøver at vise en af sine medmennesker, hvordan man laver en manøvre. Han er åbenbart bange. Og jeg tror, han har spottet os. Vi må hellere komme i sikkerhed. Nu er vi i sikkerhed igen. Nej, han får øje på os. Har spottet os. Vi er nødt til at være i sikkerhed i et minut, så glemmer han os nemlig. Eller den. Nu prøver jeg lige at gå frem. Hvis jeg hører skud, skal I bare blive. Var det dig? Vi bliver nødt til at komme i sikkerhed. Følg efter mig. Nu er vi endelig i sikkerhed igen. Her kan I se en hel flok af disse skateboardere. Der er også en vis venneart, som hedder en løberhjuler. De er meget grimmere. Og umiddelbart så ser de meget mere homoseksuelle ud. Det var alt for denne gang. Ses næste gang.